Murens fald, spørgsmål til fokus 3 fra verdenskrig til velfærd, side 23 til 32. Spørgsmål 1. Hvorledes blev det sovjetiske system presset af rustningskapløbet, manglende vækst og magtkoncentrationen i kommunistpartiet? Konkurrencen mod USA gav problemer med hensyn til opbygning af de store militærstyrker, atomraketter, krigsskibe og med mere. Og et avanceret rumprogram kostede store ressourcer, men var også med til at fremme den teknologiske udvikling. Rustningskapløbet var dog meget mere byrdefuldt for Sovjetunionen, der brugte omkring 20% af alle sine ressourcer på militæret, end for USA, der anvendte 5-6% af sine ressourcer på sit militær. Dette betyder også, at det sovjetiske folk ikke fik lige så mange forbrugsvarer, altså dagligvarer, dårligere borgere og leveforhold end vestens borgere. Samtidig begyndte væksten i Sovjet og nationens produktion at dale i 1970'erne, og dette var alvorligt for kommunisterne, da ifølge dem, så var deres ideologi både den mest retfærdige, men også den mest effektive, som der så blev modbevist. Selv der, så var der mindre forskel i Sovjetunionen end i Vesten. Så levede lederne bedre end befolkningen, og det skabte mistillid til politikerne, da systemet var præget af en elite, der isolerede sig fra befolkningen, og åben debat om kritik af systemet var udelukket. Hvad gik Gorbatjovs reformer, glasnost og perestroika ud på? Perestroika er den ene af hans reformer, som tog fat i 1987. Den blev lavet som en reel beslutning om at skabe grundlæggende forandringer til unionen i forhold til mere ansvar til de enkelte virksomheder og teknologisk fornyelse. Perestroika betyder omstrukturering. Perestroika var hovedoverskriften i Sovjetunionens inden- og udenrigspolitik i 1885-91. Begrebet perestroika skulle grundlæggende ændre statens og Gorbatjovs partis hovedprincipper i en mere demokratisk retning. Det skulle derudover forbedre den samfundsøkonomiske udvikling gennem en mere øget arbejdsdisciplin, teknologisk fornyelse og nye principper inden for det planøkonomiske makrorammer. Tilførslen af perestroika udgjorde, at manglende økonomiske resultater og fremkomsten af stærke politiske og nationale spændinger ikke længere kunne styres af partiet. Glasnost er den ene reform, som Gorbatjov tog initiativ til. Glasnost betyder åbenhed eller offentlighed. Allerede tilbage i 1800-tallet blev glasnost beskrevet som: i det private, samfundsmæssige og statslige liv blev et tidligere offentligt anliggende. Det blev altså betragtet meget offentligt, men kontrolleret. Hvis man kigger på begrebet med vestlige øjne, kan man sammenligne det med ytringsfriheden. Hvorledes blev det liberale demokrati presset af frygten for kommunistiske spioner, samarbejde med diktaturstater? Det liberale demokrati blev presset på den måde, at ytringsfriheden, pressefriheden og de liberalistiske tanker omkring, at alle er frie, blev ødelagt af de voksende hemmelige politistyrker, som skulle overvåge borgerne, f.eks. CIA og FBI, som er i USA. Så det kunne opspores, hvis der var en fjendtlig spion i samfundet. Hvorledes forsøgte man i Vesteuropa at arbejde for afspænding i 1970'erne? Vesteuropa havde den vesttyske socialdemokratiske kansler Willy Brandt, som havde indgået aftaler med Sovjetunionen, Polen, Tjekkoslovakiet og DDR, hvor Vesttyskland anerkendte de eksisterende grænser og dermed bidrog til en væsentlig afspænding. Det gjorde man, fordi der stadig var frygt for en revanche for Tyskland i 2. verdenskrig, da den stadig var udbredt i Østeuropa. I 1975 lavede man en stor sikkerheds- og samarbejdsaftale mellem Vest- og Østtyskland, men så blev kaldt Helsinki-aftalerne. Det var især Vesteuropa, som var initiativtager for denne aftale. Alle deltagerne bekræftede og garanterede de eksisterende grænser i Europa, og at de respekterer menneskerettighederne, ytringsfriheden og andre principper. Hverken USA eller Sovjetunionen var helt tilfredse, men valgte alligevel at skrive under på Helsinki-aftalen. Aftalen mindskede frygten, samt friheds- og menneskerettighedsaftalerne i blandt andet Østeuropa fik de bedre muligheder generelt til både at organisere sig og gå i deres egen retning. Helsinki-traktaten havde 3 hovedafsnit: et sikkerhedspolitisk indholdende, en række tillidsskabende foranstaltninger, et økonomisk, som havde til formål at skabe bedre forudsætninger for samhandel mellem Øst- og Vesteuropa,
Til sidst et endeligt afsnit om menneskerettighederne, hvor i deltagerne blandt andet lovede at respektere tanke, samvittighed, religions- og trosfrihed, uden forskelsbehandling på grundlag af race, køn, sprog eller religion. 5. Hvorfor afløses afspændingsperioden med den anden kolde krig i 1979 til 1985? Den 28. december 1979 invaderede Sovjetunionen Afghanistan med en styrke på ca. 100.000 soldater. Det blev slutningen på afspændingsperioden og bragte FN i fordømmelse og dermed bragte Sovjetunionen i en form for politisk isolation. USA's præsident Carter indførte økonomiske og politiske sanktioner og opfordrede sine allierede til at gøre det samme som ham. I 1981 kom Ronald Reagan til magten i USA. Han støttede op om opbygningen af det nye rumvåben. Det projekt kaldte man SDI-projektet. Projektet skulle kunne forsvare USA mod et eventuelt raketangreb. Hele episoden fra 1979 blev kaldt den nye kolde krig. Hvorfor prægede oliekrisen henholdsvis Sovjet, Østeuropa og den vestlige verden? Det liberale demokrati havde til formål at fremme frihedsrettigheder, beskytte enkeltindivider og demokrati i de nye stater. USA støttede nærmest det modsatte for at undgå, at kommunisterne skulle komme til magten. USA valgte at støtte den ene form for diktatur, nemlig antikommunismen, med fortaler for en anden diktatorisk system, nemlig kommunistpartierne. Det udløste en svækkelse af det liberale demokrati på lang sigt. De socialistiske systemers sammenbrud i 1989 var overraskende fredeligt, hvilken rolle spillede systemkritikere og befolkningen for kommunismens fald i Polen og DDR. De havde en afgørende rolle og startede selve protestaktionen, hvilket førte til en alliance mellem systemkritikere og borgere. Der er flere forklaringer på, hvorfor systemet brød sammen. Det var en alliance mellem en række systemkritikere og en væsentlig del af befolkningen, der var parate til at demonstrere for ændringer og for systemskifte. Udviklingen begyndte i Polen i 1979-80. Strejker på Lenin-skibsværftet i Gdansk førte til en omfattende organisering af den oppositionelle fagforening Solidaritet, der fik en sådan tilslutning af Kommunistpartiet. De følte sig tvunget til at indgå aftaler med dem. Til sidst var det så anstrengt, at Kommunistpartiet ønskede en forhandlingsaftale med oppositionen, som kunne føre til accept af økonomiske reformer. Præsidenten accepterede i sommeren 1989 en regering ledet af ikke-kommunister, og det skete uden at Sovjetunionen greb ind. Det blev begyndelsen på det endelige sammenbrud af hele sovjetsystemet. Hvorfor gik Sovjetunionen i opløsningen i 1991? Deres økonomi gik i vasken, og det indførte liberalt og demokratisk valg. De konservative kommunistiske partiledere iværksatte derfor et kupforsøg i 1991. Kuppet slog fejl, og Kommunistpartiet gik i opløsning. Republikkerne brød ud af unionen, og Jeltsin satte sig i spidsen for et selvstændigt Rusland. Det kommunistiske eksperiment varede fra 1917 til 1991. Det var det mest vidtgående forsøg på at føre en teoretisk plan om et helt andet samfundssystem og få det ud i livet. Hvorfor er de 4 årsagsforklaringer udtryk på forskellige historiesyn? Det er forskellige historiesyn, fordi de hver især lægger vægt på noget forskelligt. De mener noget forskelligt, for eksempel i årsag nummer 2 lægges der vægt på økonomien, og mener, at det var planøkonomien, der var skyld i faldet af systemet, mens et andet historiesyn, for eksempel historiesyn 3, foreslår, at det var manglende tillid til ideologien fra befolkningens side. Det, der gør dem til forskellige historiesyn, er også, at de adskiller folk, og folk tror noget forskelligt. Havde det været et fælles historiesyn, havde det kun været en, der var aktuel. Ellers havde man fundet ud af at samle de forskellige historiesyn til et, og man havde samlet været enige om, at de alle havde en finger med i spillet. Hvilken ideologi udfordrer i dag det liberale demokrati og den unipolære supermagt USA's indflydelse? Det er som sådan ikke en ideologi, men en styreform, der truer USA i dag. Diktaturet i Irak har længe voldt USA problemer. De har prøvet at gribe ind i krigen i Irak for at skabe et demokratisk styre, men uden at det har lykkedes. Dette har blandt andet resulteret i angrebet mod tvillingetårnene den 11.9.2001.